Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille noget Strandet, og det er min første episode, så jeg glæder mig vildt meget til det her. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Jeg er i beta, fordi at fordi at jeg har spillet, og jeg vidste ikke helt, om jeg ville være YouTuber, så besluttede jeg mig for, og mine venner, de sagde bare, at jeg ikke skulle, rank ned, så det gjorde jeg ikke. Så jeg håber, I synes, det er okay, at jeg bare starter i beta. Så jeg tænker, at i dag, der skal vi PvP lidt, og lede efter en celle, eller sådan en hytte, fordi jeg har ikke nogen, og hvis jeg har en hytte, må I sådan godt, ja, det er sådan, hvad hedder det, så må I godt lige sådan sige, om I har en, om I vil sælge den til et eller andet, eller hvad I vil, fordi jeg vil vildt godt have en hytte, den der. Ja, så vi skal i gang med PvP lidt. Okay, der er nogle guys der. Der pløjker. Skal vi dække ud, og så vende den til det? Nej, det gør vi ikke. Okay, team? Ja, godt. Mig og pløjker, vi er et rigtig god team. Nej, det er vi ikke. Han er dip, ham der. Han er dips. Ham der, yes, han er oppe nu. Vi får tisk. Det synes jeg så ikke var en god idé. Det er underground der har. Nej, det gør vi så ikke. Ja, det vi skal. Jeg tænker bare sådan, vi skal PvP i dag. Ja, godt. Og sådan, vi må også godt sådan, ja, hvis I, ja, fordi jeg mangler sådan nogen at lave nogle videoer med, eller, ja. Vi må ikke dø nu, I må lige indrømme, jeg er lidt skrald til PvP, synes jeg. Selv. Ham der. Doom Hunter. Han må ikke overleve nu. Vi skal dræbe ham. Nej, kom. Vi løber bare den her vej. Så, jeg tænker, jeg vil prøve, altså jeg vil godt have nogle donations. Det må I meget gerne donere, hvis I synes, I godt vil donere dem. Fordi at, ja. Jeg har ikke rigtig nogen ting. Jeg har lidt Iron Gear, og lidt Deer Gear, og lidt Camo Gear, men ellers har vi ikke rigtig noget. Og jeg er team med Bertil 07. Ja. Og så også team og alle mulige andre nu. Men det er i hvert fald min bedste team 1 herinde. Vi går ned på Kamera BM. Hvem med key? Det kan jo være, der er nogen om det keys nu. Så der er nogen, der har keyspanget. Der er der. Yes, han lægger rigtig meget. Easy kill, så er det alt sammen. GG. Yes, fuld piratgear. Det er sgu da lidt nok at skaffe. Han er også lidt sværmand. Dejligt. Jeg tænker, ja, vi løber tilbage med det her. Altså med det her normale Iron Gear. Sådan, hvor vi ender sådan ender videoen. Nogle gange vil jeg nok synes, jeg var god til PvP, nogle gange er skrald. Men det er jo sådan, hvad folk synes jo. Og altså, og hvis I også har nogle server, jeg vil vildt godt være YouTuber, så I må meget godt skrive til mig. Og I kan også bare skrive til mig, hvis I godt vil have min, ja. I må også godt nogle subs. Og nogle gange vil jeg lave nogle videoer, hvor jeg laver nogle subspecials. Det gør jeg jo alle YouTubere. Og så er det en af dem, måske den med 100. Så er det, jeg laver sådan, at man kan ringe til min Skype, og så spiller vi en masse Skywars eller sådan noget. Så som sagt, jeg har 0 subscribers, så jeg må meget godt subscribe. Kun hvis jeg har lyst, ikke? Ja. Kom, der er også ikke nogen PvP nu. Så jeg tænker, har vi optaget i 6 minutter? Eller sådan noget. Altså, min første video skal ikke være så lang.
Så jeg tænker, at vi løber tilbage i hytten med det her. Og så ender jeg bare episoden. Lad være, gå væk. Jeg må ikke dø nu, Fuck. Team. Jens, team. Ja. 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 Jeg tror, han er farlig. Jeg tror, han vil dræbe den. Han er rigtig farlig, ham der. Jeg tror, han ser i hvert fald farlig ud. Går vi høre igen, men han ser. Jeg ligger. Lad lige være. Freak, lad mig være, mand. Bare jeg lærer det at være med sådan noget. Jeg tænker, altså I må også godt skrive nu i kommentarerne, altså hvis I synes, at testpakke er meget fedt, for jeg kan jo lide det. Det er sjovt nok, derfor jeg spiller med det. Det synes jeg. Men noget jeg mangler, altså jeg mangler lidt, altså noget piratgear, nogle piratsvær, jeg mangler også brød. Hvis nu jeg har en weed med hytte, ikke? Jeg vil vildt godt have den. Fordi jeg har ingen, fordi vi havde en. Men så var jeg ikke så klog, kom til at slette den, og så var der en, der købte den. Så det er jo rimelig det. Freak, jeg lægger. Fix. Ja, I kan også se, jeg kører ikke med den bedste chokes, eller hvad den hedder. Se, jeg kører sådan, ja. Men, så synes jeg bare, at vi slutter af for den her episode, og vi ses i næste episode. Hej.